sikkert regne med de penge, der forklarer tre veksler på mandag. Og så er der ham det lille skrædderud til Cornelius, der får det hele. Hvad skal han med penge? Nej, hvad skal han med penge? Der er bare en eller anden, der snyder for dem. En eller anden? Det må vi forhindre. Pengene bør blive i familien. Hørte du, der er også to fundring. Jeg tror, du har fået en genial idé. Ja, man er jo ikke født i gården. Hvis du gør din særlig godt, så kan du inden der er gået en uge slå den vand og lille finger og stå med alle pengene i din ulehånd. Tror man min pige, der kender manden, har min taske. Jeg tror slet ikke, Cornelius interesserer sig for mig. Nå, det tror du ikke. Han er vildt forelsket i dig, han vil det være eksempel. Ja, min mor, han er jo aldrig set nok. Nå, du har aldrig hørt, at der er noget, der hedder kærlighed ved første blik, var min pige? Mor, du ved jo godt, at han siger ja. Jeg mener, at... Åh, jeg er vrøv og tøse romantik. Hans, har du måske lyst til at spise tørt brød resten af dit liv? Han bryder sig som heller ikke særlig meget om dig. Hvis han virkelig havde elsket dig, så kunne han jo have givet dig sin stemme, så havde du fået pengene. Ja, det er også sandt. Det har jeg slet ikke tænkt på. Nej, hvem du klarer, at du har en mærke til at tænke for dig? Okay, kære Cornelius, hvad siger du så? Jeg er så lykkelig, fordi du har min søde kære lille dreng. Og ved du hvad, Johanne, der blev så hun så lykkelig. Hun så lykkelig, som andre hun har været ikke selv. Sådan, Johanne, så hun er. Ja, det er ikke pænt, at han der får en sport til skade. Sport? Til skade? Men gud, hvad mener du, kære Cornelius? Ja, det er ikke så morsomt, der bliver kaldt for den dummeste, I ser i sådan en familie. Hvad brønner du der om det? Du har jo råd til at se stort på det. Kan du få os lige? Tag dit fætter under armen, lille Hans, og bygge fader. Hvor skal du hen der? Jeg skal hjem. Hvor bor du ikke med den? Jeg har en hyggelig værelse i Lars Lagerstræde på fjerde sal. Det lyder da ikke videre komfortabelt. Så jeg vil tage en fader om. Nej, men til gengæld er det heller ingen element på. Kom, det er jo så. Ja, men rene vand, ikke sant? Det har jeg. Kun når det regner. Så hvorfor kan jeg ikke det? Hør mærke, en mand i din stilling, næsten millionær, ikke tager dig om. Jeg ved ikke, hvad